Eller først også et, nu skal jeg lige se her. Total ikke teknisk kompetent her. Og så skulle jeg lige dele. Skærm, er det rigtigt? Sådan der, så skulle I alle sammen gerne kunne se min PowerPoint, og jeg kan se nogen nede i hjørnet. Jamen altså, i efteråret indleverede jeg min Ph.D., hvor jeg har kigget på elevers perspektiv på sundhed og trivsel og krop i skolen. Og selvom at jeg nævner det her med krop op i min, hvad skal man sige, overskrift i min Ph.D. her, så det er egentlig ikke noget, jeg selv har fundet frem til. Det er faktisk eleverne, der har ledt mig derhen. Men for lige at sige kort, hvem jeg er. Jeg hedder Katrine Vraa Justenborg, og jeg er postdoc på Center for Ungdomsforskning her på Aalborg Universitet. Og jeg sidder i København, og den her Ph.D.-afhandling har jeg lavet i forbindelse med Københavns Professionshøjskole, og pengene er givet fra Ph.D.-rådet for uddannelsesforskning. Yes. Okay, jeg finder ud af at komme videre her. Sådan der. Men først for lige sådan at sige, altså hvem er det handler om, så synes jeg, det er en ret god måde lige at flyve ind på, det er ved at kigge på, hvad de unge selv siger. Og så vil jeg læse nogle forskellige citater op. Den første her, det er en pige i 7. klasse på noget, jeg kalder Agnes Højskole. Hun siger, hvis man er overvægtig, så skal man nok tænke ekstra meget over, hvad man har på, så man ikke bliver ydmyget. Man kan også tænke over, hvad man spiser, ellers kan man få det dårligt med sig selv. Så er der også en pige, det er fra 5. klasse på en anden skole, jeg kalder for Baldervangskolen. Hun siger, at det tøj, jeg havde på, da jeg var yngre, har jeg ikke på mere. Man kan godt blive dømt, hvis man har noget specielt tøj på. Og så er der også en dreng her fra 7. klasse på Agnes Højskole. Han siger, nej, vi skal sgu ikke se hinanden nøgne. Det er fucking akavet, så nej, vi går ikke i bad efter idræt. Jeg har ikke lyst til, at de andre drenge kigger. Og det er bare sådan for at give en lille indikation omkring, hvad er det her projekt handler om, for det handler om rigtig, rigtig mange ting. Men noget, da jeg var ude og lave de første observationsstudier, så var det altså noget af det første, jeg blev med, og noget, der gjorde mig nysgerrig på, hvad der er på spil i forhold til de unges sundhed og trivsel i folkeskolen. Og det her, det er unge helt ned til 12 år, der siger de her ting, men jeg har både snakket med 5., 7. og 9. klasser. Og man kan sige, i forhold til sundhed og trivsel, der ved vi, at elevers sundhed og trivsel er faldende, og de har været faldende igennem de sidste 10-15 år, og det er sådan ret meget forskning, der indikerer det. Der er nogen, der taler om, at det havde man også for flere generationer siden. Der er mange af de samme ting på spil, men vi kan altså se, hvis vi laver bare den her måling, hvor vi har været i stand til at måle, så er der altså sket et fald igennem de sidste 10-15 år. Det bliver vi nødt til at interessere os for, hvad det er, der er på spil. Der er også nogen, de taler lige frem om, at der er en trivselskrise. Det er ikke fordi, at jeg vil stille mig på den ene eller den anden side af den diskussion, men jeg vil ligesom sige, at vi bliver nødt til at tage de her elever, de her unges perspektiver ret seriøst, for at få et indblik i, hvad der er på spil i deres hverdagsliv. Men der er alle mulige ting på spil, altså nu har jeg lige givet nogle få indikationer omkring, hvad der er på spil, men der kan også være, altså der er nogle forskere, der undersøger det her med udseende, der er noget med fysisk aktivitetsniveau, der er noget med spiseforstyrrelser, altså når spisning bliver så forstyrret, at det faktisk bliver en sygdom, og så er der noget med kognition, altså hvordan virker vores hjerne, der er noget med sociale medier, der er en ret stor tendens til ligesom at skylde hele skylden på de sociale medier, og så er der så noget med adfærd, altså hvordan begår de eleverne sig i skolen og sådan noget. Der er alle mulige ting, der er på spil her, og det er svært ligesom at sætte ind, at trivsel og sundhed skulle være en eller en anden ting, fordi man kan køre rigtig mange teoretiske linser ned over den her problemstilling. Men det vi ved, det er, at herfra, som jeg interesserer mig for 5., 7. til 9. klasse, så er der en øget mental og social udvikling for de her unge. Selvfølgelig også en kropslig udvikling, altså kroppen udvikler sig og ser anderledes ud i den her periode. Så er der også noget med, at venner de får en øget påvirkning, og forældrene lidt mindre. Det tænker jeg, der er rigtig mange forældre, der kan genkende det her med, at de får en mindre betydning, og vennerne ligesom får en større betydning. Og så derfor bliver vi også nødt til at interessere os for venner i den her situation. Og så er det her med, at man kan måle, at hvordan elever har det lige nu og her, det sætter et aftryk senere i deres liv. Så der er, som sagt, rigtig mange ting på spil her. Men for lige at sige, altså,
vi ved en hel masse ting, men hvad er det, vi mangler viden om, og hvad er det så, jeg har forsøgt at sætte fokus på? Og for lige at sige, hvad er det, vi ved? Vi har en ret bred viden. Vi ved fra rigtig mange lande, hvordan elever har det, fordi vi er ret gode til at tage det her brede perspektiv og få nogle indsigter i nogle mønstre over tid også. Så det er primært kvantitativ viden, der findes på området. Det er også selvrapporteret sundhed og trivsel, altså hvor at elever for eksempel udfylder et spørgeskema selv, for at give et indblik i, hvordan de har det lige nu og her. Så det er også et meget individuelt afsæt, fordi vi så spørger de enkelte elever hver især, og så er det viden, der ofte er funderet på en sundhedsfaglig forskningstradition. Så hvis man ligesom kigger på, hvad er det for noget viden, vi har i forvejen, så blev jeg jo nysgerrig på, hvad er det så, vi mangler lidt viden om, hvis vi skal prøve at forstå den her trivsels-sundhedsdebat lidt anderledes. Og der var det rigtig vigtigt for mig at få elevernes perspektiver. Hvad er det, de peger på? Det er jo ikke, fordi deres perspektiver behøver at være mere sande, men de kan måske hjælpe os med at kigge på nogle områder, som vi ikke før har undersøgt. Og de hjælper mig så til at kigge på det her med kroppen, og hvad er kroppen? Hvad gør det? Hvordan det er, hvis man undersøger kroppen og har den som afsæt for ens forskningsspørgsmål, hvor leder det så en hen? Så er der også det her med, at man ikke bare, fra mit perspektiv i hvert fald, kan undersøge trivsel isoleret set. Man bliver nødt til at interessere sig for det sociale og de sociale settings, og her meget specifikt, så er det så skolen, jeg kigger på. Men hvad er det for nogle fællesskaber og dynamikker, der er på spil i de forskellige klasserum og rundt om den enkelte elev, og hvad gør det så ved elevers trivsel? Så er der det behov for den her mere dybdegående viden. Jeg laver et mixed method studie, hvor jeg kigger på kvantitative og kvalitative metoder og ligesom arbejder dem sammen. Så det er heller ikke for at sige, at den kvalitative viden er mere værd end den kvantitative, men jeg synes, der er et behov for ligesom at arbejde de her perspektiver sammen for at prøve at forstå det her mere dybdegående. Ja, og hvad har jeg så undersøgt? Det er min PhD-afhandling her, der er på den ene side, hvis nogen skulle få lyst til at læse den, så ved I, hvordan den ser ud. Men det, jeg har undersøgt, det er ret specifikt. Jeg har lavet 3 forskellige delstudier, som så er vævet ind i hinanden og informerer hinanden på forskellige måder. Hvor jeg startede med et studie i 2019, hvor jeg var rundt på 2 forskellige folkeskoler, hvor jeg lavede 12 nedslag af observationer og tegninger og hverdagsinterview, altså sådan noget feltarbejde. Og der var relativt stor forskel på de her 2 skoler, hvor den ene var sådan mere privilegeret, og den anden var mindre privilegeret. Men der lavede jeg så 2 observationsgange i 5. klasse på hver skole, i 7. klasse på hver skole og i 9. klasse på hver skole. Så det giver så i alt 12 nedslag. Og det startede jeg med at gøre for at få et blik for, altså når jeg ligesom fulgte med de unge rundt i deres hverdag, hvad peger de så på, har en ret stor betydning. Og der er jo også alle mulige ting i spil, men jeg blev nødt til at sidde og tegne lidt, også da jeg observerede, fordi jeg ligesom kunne se det her med måder, at kroppen var på i skolen, og måden, de talte om kroppe på, og sådan noget fyldte rigtig meget for dem, og se ud på en bestemt måde fyldte også. Det er jo ikke fordi, altså det er jo lavet med betydning, det er jo ofte fordi, at det er forbundet med nogle bestemte sociale settings, eller nogle sociale fællesskaber. Så derfor begyndte jeg at interessere mig rigtig meget for kroppen, men som en del af det, og som en linse til at prøve at forstå nogle andre ting. Så lavede jeg en survey, som på baggrund af de her observationsstudier, så lavede jeg en survey, som blev delt ud, eller som blev besvaret af 1309 unge fra 32 forskellige skoler, alle steder i landet. Og de var ligeligt fordelt mellem 5., 7. og 9. klasse, og også ligeligt fordelt mellem piger og drenge. Og på baggrund af den survey, som jo er kvantitativ viden, der lavede jeg en multiple korrespondanceanalyse, som jeg vil vise jer lidt, og det er meget teknisk, men jeg skal prøve at gøre det sådan, så simpelt som muligt, så kan man læse min artikel, hvis man har lyst til at forstå det tekniske omkring det. Og så på baggrund af den, så lavede jeg 4 fokusgruppeinterviews, hvor jeg præsenterede noget af det her materiale, jeg havde fundet frem til i observationerne og i surveyen. Det præsenterede jeg for nogle af de her unge, for at få deres perspektiver på, om nogle af de foreløbige analyser, jeg havde lavet, hvad de tænkte om dem, og prøve for at de skulle kvalificere den viden, jeg allerede havde indsamlet. Og det var så for 9. klasse. Der var corona indover, det behøver vi heller ikke gå i dybden med, men det var i hvert fald 9. klasses elever, der hjalp mig med at kvalificere det. Yes. Nå, og hvorfor er det så særligt interessant at interessere sig for kroppen? Jeg siger, at jeg laver sådan nogle læsninger af og med kroppen, for ligesom at sige, at man kan både kigge på kroppen, men man kan også ligesom
se hvad kroppen gør, og altså gå med kroppe rundt og forstå det i en mere social setting. Fordi det giver en særlig adgang til viden om trivsel. Det vil også sige her, at det ikke er mere sand viden end nogle af de andre typer af viden, der findes omkring trivsel, men det skaber et særligt perspektiv på trivsel og en særlig viden om trivsel. Så er det her med det inden for grundskolen, jeg kigger på det på, og det er det her med fra elevernes perspektiv at prøve at grave det lidt mere frem. Og det første, jeg lige vil tage fat i, det er det her med, når vi nu sammenligner noget af det her data, jeg har lavet på tværs af klassetrin. Hvad er det så, vi kan se med det her afsæt? Og som jeg sagde før, så havde jeg sat jeg mig ned og blev nødt til at tegne nogle ting, men det her er altså en tegner, der hedder Simon Holm Christensen, der har tegnet det videre, fordi det var ikke særlig detaljeret, de tegninger, jeg lavede. Bare lige så I forstår, at det ikke er mig, der har siddet og tegnet det her i klasserummet. Men det jeg ligesom kunne se på, det var, når jeg gik ind i en 5. klasse, så var kroppene meget legende, der var enormt meget hvad skal man sige, høje stemmer og sådan, altså urolighed lidt negativt, men der var rigtig meget på spil, og der foregik rigtig mange ting. Og kroppen legede rigtig meget. De sad underligt på stolene, de gik meget rundt, de hoppede, de dansede, de lagde sig ned, og det var pludselige bevægelser. Der var masser af skift i de her bevægelser. Og jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har prøvet at være i sådan 5. klasse, men der er virkelig mange ting på spil, og der er hele tiden nogle skift i det, de laver. Og så det var sådan en kontrast til 7. klasserne, hvor de sidder meget ordentligt i klassen, altså forstået på den måde, de sidder ind til stolene tit, ind til bordene med deres stole, og de sidder sådan ret op og ned, og der er meget mindre snak og stemmer, og så hvis man så går ind i den 9. klasse, hvor det sjove var, når man sådan kommer ind i sådan 9. klasse og åbner døren, så sidder alle sådan og hænger ind over bordene, de sidder og sover, eller ligner næsten, de sover, de sidder med hættetrøjerne op over hovedet, de sidder tit med noget på ørerne, eller med nogle skærme og afdækker dem lidt og sådan noget, så det var en helt anden stemning, så vi går fra det mere legende til ligesom at være mere kontrolleret, og så kom over til sådan en lidt sovende krop, hvis man bare kigger på kroppen og sådan de indtryk, man får. Og som I også kan næsten høre her, så er der rigtig meget med lyd og stemninger og sådan noget også på spil her, som er ret tydelige, alt efter hvad for et klassetrin man går ind i, og som også er på tværs af forskellige skoler. Så der er selvfølgelig nogle af de her bevægelser, der sker lidt før og lidt senere i, alt efter hvad for en skolekontekst man er i, men sådan overordnet set, så er det her billede, jeg ligesom mødte. Og hvis man også kigger på det her, det er sådan pauserne i klasserummet, altså hvad er det, der foregik i pauserne, det kunne lige så vel, vil jeg sige, for 5. klassen også være i undervisningen. Men det var, altså, der er den her drengegruppe, I kan se, der sådan, sidder og leger, altså, de tager alle mulige rekvisitter med ind, altså bolde og løbehjul og alle mulige ting, der er meget rod, altså opslagstavlen der bagved skal sådan symbolisere, det er sådan lidt tilfældigt sat op, der står lige en taske og ligger et par sko rundt omkring, og så, er pigen her med, der sidder med sin telefon, hun har taget med for at vise noget af det atypiske. Altså det er ikke ofte, jeg så 5. klasses elever med mobiltelefoner, og når de brugte dem, hvis de brugte dem enkelte gange, for eksempel med pigen her, så går hun til siden, bruger sin telefon, lægger den væk igen og over og forklarer hendes venner, hvorfor hun har taget den frem. Så det er ligesom et tegn på, at det er noget atypisk for sådan en 5. klasse elev at sidde stille med en skærm. Og så hvis vi går over i 7. klasse, der sidder de lidt mere afslappet, men stadig mere kontrolleret, skulle I meget gerne kunne se, og sådan lidt mere fokus på, hvordan kroppen er, og hvordan den fremstår. Også meget fokus på det her med mærketøj, og hvordan det også gør noget for ens udstråling. Og så er der også taget de her eksempler med skærme, hvor at de deler skærmene, der kan I se, at drengegruppen står og kigger på den samme skærm, og pigerne står og kigger på den samme skærm. Så det indhold, der ligesom er på deres mobiltelefoner, det deler de sammen, og det er, hvad skal man sige, relativt socialt orienteret. Og så, 9. klassen hernede, de står med hver deres mobiltelefon, de er sådan lidt mere afslappede, deres udseende, de har også lidt mere løst tøj på, det er stadig måske mærkevarer, de er i hvert fald bevidste omkring, hvad det er ofte, hvad for noget tøj de har på. Og så som sagt, så er de sådan lidt mere individualiseret i deres tilgang til at orientere sig altså kropsligt på i pauserne. Og man kan også lige sådan, hvis man lige skimter baggrunden, så er det ofte, at de her 9. klasser elever i hvert fald i lidt større pauser begår sig uden for skolerne, fordi de ligesom har
ikke altid adgang til at gøre det, men de gør det alligevel, men brug for sådan ligesom at komme uden for skolen. Det er også ret interessant, hvordan de bruger de her rum på. Nå, men det var ligesom første delstudie. Og hvis jeg kigger så på andet delstudie, hvor de har besvaret deres spørgeskema, og jeg har lavet sådan en multiple korrespondanceanalyse, og for lige sådan at sige måske kort, hvad det betyder, så normalt, når vi krydser nogle variable i et spørgeskema, så krydser vi måske 2 variabler og prøver at aflæse, hvordan det ser ud, eller sammenligner det over tid, eller sådan noget. Men det er en multiple korrespondanceanalyse. Det er, at den kan krydse rigtig mange variable samtidig, så det danner ligesom sådan et rum af variable, så noget klumper sig sammen forskellige steder, kan man sige. Og den har så skabt 2 akser, hvor at det her det er den ene akse, altså det er super teknisk, så I må endelig spørge ind til det bagefter også. Men det man ligesom skal forestille sig, det er, at den ene akse her, den skal læse vandret. Der kan man sige, at det der udgør trivsel, det har sådan lidt 2 modpoler, hvis man kan sige det sådan, og så placerer de unge sig ind imellem de modpoler, men der kan man sige, at dem, der trives, det er herovre i venstre side, det er, at der ikke er nogen, der føler sig udenfor. Man har et afslappet forhold til sit udseende. Man har lyst til at gå i bad efter idræt, eller man går i bad efter idræt. Man synes, ens kropsopfattelse, den er passende. Og man synes ikke, at man skal lave sin krop om, eller sådan. Man har ikke brug for at ændre på sin krop. Det er ligesom i den ene side, det er der, hvor at man trives, at elever sådan overvejende svarer nogle af de samme, eller krydser af på det spørgeskemaet på samme måde. Og så modsat hertil, der har man ikke lyst til at gå i bad efter idræt, man har ikke et afslappet forhold til sit udseende. Man er bange for, at nogen dømmer ens udseende, så man har enten lyst til at lave sit udseende om, eller prøve at arbejde ret hårdt på at acceptere sin krop, som den er. Man er også en tendens til i højere grad at føle, at man er for tyk, og man føler sig oftere uden for en gruppe. Og så ligger det her med sociale medier, det er den, der ligger sådan lidt midt i det hele. Den ligger sådan overvejende over imod, og ikke at have det godt, det er, at man gerne vil bruge sociale medier mindre i timerne, så det kunne være en indikator for, at hvis man ikke trives så godt, så bruger man måske sociale medier lidt for meget i timerne. Det er sådan den ene akse, og for at give jer det hele billede, så er der en anden akse, også I skal forestille jer, det er et rum i 3D, hvor der er en akse på den ene, der udgør den bredden, og der er en akse, der udgør længden, hvis man kan sige det sådan. Og den her, den skal så læses oppefra ned, eller nedfra op. Og der kan vi så se, i forhold til at det at trives, at øverst så ligger sådan noget med, at man synes, det er okay, at andre tager billeder af en. Man synes, det er fint, eller man er ret fysisk aktiv, så det er sådan noget 9 timer eller derover, hvor man går til sport af en eller anden grad, eller cykler meget, eller alle mulige ting uden for skolen. Det kan også være træning. Man synes, man er en del af en tæt gruppe i klassen. Man går op i mærketøj, så det er også en indikator på, at det at gå op i sit tøj og gå op i sit udseende, det faktisk også er relateret til trivsel. Og her, der er det er sådan lidt sjovt, der synes man også, at man skal bruge sociale medier i et time mindre. Så det kan være sådan lidt tvetydigt at forstå, og er også måske udtryk for noget andet, end noget, vi bare lige kan aflæse kvantitativt. Ja. Og så nede i bunden her, der har vi sådan noget med, at man altså sådan der lidt vævende, altså man har måske ikke rigtig taget stilling, eller man ved ikke, at man måske burde tage stilling. Nu siger jeg burde sådan her, fordi det måske er ret normativt, at man bør gøre noget. Men det kan fx være det her med, at man ikke rigtig går op i mærketøj. Man er lidt ligeglad med, om folk tager billeder af en, eller synes slet ikke, at andre skal tage billeder af en. Man ved ikke rigtigt, om man er en del af en tæt gruppe. Man ved ikke rigtigt, hvordan man har det med sociale medier. Altså sådan, så man er lidt mere vævende, og det er sådan en indikator på, at man ikke har taget nogen aktiv valg, og det her med ikke at tage nogen aktiv valg på noget af det, der er ret vigtigt for hvad skal man sige, det sociale gruppes trivsel. Det kan gøre, at man kommer til at stå lidt udenfor. Så det er et ret vigtigt opmærksomhedspunkt, også især for fagprofessionelle, at kigge på, hvad er det for nogle ting, som hvad skal man sige, klasserummet bestemmer, altså hvad skal man sige, de fleste elever i klassen bestemmer, at det for eksempel er rigtig vigtigt at gå op i mærketøj, og så er der så nogen, der ikke rigtig går op i mærketøj, der kan slå sig på det som et eksempel. Og det ser jo selvfølgelig forskelligt ud fra klasserum til klasserum, og kan tolkes også relativt forskelligt, når vi ligesom kigger mere dybdegående på det, så man skal ligesom tage det som sådan lidt mere overordnet billede, der gælder sådan mere generelt, og så de mere specifikke ting kan man så gå ind og undersøge
eller interesserer sig for, kan man sige. Ikke? Så det er også noget af det her, jeg har taget med videre til de her fokusgruppeinterviews, for at prøve at undersøge, hvad er det faktisk, der er på spil. Fordi jeg kan jo godt tolke altså noget sådan ret umiddelbart, som faktisk ser ud på en anden måde, når det bliver sat ind i en virkelighedsramme. Noget jeg også kan se med den her multiple korrespondanceanalyse, det er sådan nogle kønnede skel. For eksempel så viser denne her, de her 2 pile, at, jeg ved ikke, kan jeg pege med den her? Nej, det kan jeg ikke. Ja. Jo, kan jeg det? Kan I se min pil? Ja, der er nogen, der nikker. Yes, vi kan se, at drengen ligger hernede. De har et bedre udgangspunkt, fordi trivsel ligger oppe og til venstre. Piger har et dårligere udgangspunkt i 5. klasse for at trives. Så man kan sige, at der er allerede fra start af, altså, eller fra 5. klasse af, forskelle i den brede gruppe af drenge og piger, hvordan de ligger i forhold til trivsel. Så hvis vi kigger på drengens bevægelse, altså fra 5., 7. til 9. klasse, så kan vi se, at de går fra at trives relativt godt til at trives lidt mindre godt, og til at trives igen, kan man sige. Ikke? Så de laver sådan en bevægelse, der hedder, at jeg ved ikke, om vi kan sige sådan lidt populistisk, altså de går fra at lige skulle have styr på nogle ting, til faktisk at få det lidt bedre, eller hvad skal man sige. Og så hvor piger, de går fra at have et lidt dårligere udgangspunkt, til at have et endnu dårligere udgangspunkt, og til at mistrives yderligere i 9. klasse. Ikke? Så deres rejse er lidt mere træls end drengenes, kan man sige. Og her, der skal man ligesom sige, det er gennemsnittet af 95% af de 2 grupperinger her. Og jeg har også lyst til at sige, at jeg har også prøvet at have nogle kønskategorier med, der ikke involverer drenge og piger, altså transkønnede og andre, men der har ikke været nok, der har kunne svare på det her, fordi et af mine fund fra min PhD også er, at folkeskolen er enormt heteronormativ, så det er ret svært at placere sig altså uden for nogle relativt normative kategorier, eller som queer, eller som transperson, eller som homoseksuel, eller nogle af de her kategorier. Så derfor optræder det ikke med et materiale, selvom jeg har haft blik for, at det kunne være en faktor. Yes. Hvis vi kigger på nogle af de her kønsforskelle, og hvad gør det for trivsel, og vi kigger sådan lidt mere, altså sådan helt almindelig statistik, som er lidt nemmere at forstå eller aflæse hurtigt. Så hvis vi kigger på pigerne, der er 36% af dem, der siger, at de er bange for, at deres klassekammerater dømmer deres udseende negativt. Og det er altså både 5., 7. og 9. klasse, der er lagt sammen her, hvor at 5. klasse oftest var lidt mindre, og 9. klasse højere. Ikke? Men det er sådan det samlede billede. Og så sammenlignet med drenge, der er kun, men der er 15%. Og så i forhold til det her med at være utilfreds med egen krop, der er 23% af pigerne, der siger, det er 13% af drengene. Og i forhold til at føle sig sund, så er der 63% af drengene, der føler sig sunde, imod 45% af pigerne. Og hvis vi vender tilbage til nogle af de her billeder, som I måske kan huske fra før, så laver jeg sådan en analytisk pointe, at pigerne bliver sådan overvejende i den her fase fra 5., 7. til 9. klasse, mere sådan stilleliggjorte, altså de adopterer de her normer fra skolen, eller de krav, der er fra skolens side om at opføre sig ordentligt, eller sidde pænt og være dygtig i skolen. Dem adopterer de i højere grad end drengene gør. De bliver også mere individualiseret, altså de er ikke så socialt orienterede. De kan godt i højere grad sådan sidde stille og lave nogle ting, altså for eksempel, skolearbejde og sådan noget, i højere grad selv end drengene gør, hvor at drengene tit laver nogle brud med det ved at hele tiden gå hen til nogle andre drenge, eller sådan, altså det kan se lidt ud på nogle forskellige måder, det bliver sådan meget stereotyp på en eller anden måde, men det er for at skabe et billede af, hvordan det kunne se ud, og hvorfor, eller hvad det har betydning for drenge og piger at være en del af en skolekontekst. Og der er drenge sådan mere generelt set, altså kollektivt orienterede, de er ofte i bevægelse, de laver, det er oftere drengene, der går hen og tager en bold frem og begynder at spille bold ind i en klasselokale, end pigerne vil gøre. Også for eksempel i 9. klasse, hvor at jeg sidder om morgenen i en morgentime, og der altså over halvdelen af den her 9. klasse kommer for sent. Men der pigerne, når de kommer for sent, så går de bare ind og sætter sig på deres plads, og drengene, de skal lige hen og give high fives til nogle af de andre drenge, og sådan noget, forstyrre undervisningen lidt yderligere, end pigerne gør. Så på den måde, så er drengene de bedre til, eller hvad skal man sige, de tager oftere rummet med deres krop, eller sådan i bevægelse, end pigerne vil gøre. Pigerne gør det, der på en eller anden måde forventes af dem rent kropsligt i sådan en skolekontekst, og det har påvirkning for deres trivsel. Og så er der også noget af det, der er ens ved drenge og piger. Altså det er jo ikke kun forskelle, fordi der er ret
ret store, altså vi har i, hvad skal man sige, den offentlige debat har vi ret meget fokus på forskelle mellem drenge og piger, men hvis vi faktisk kigger på det her med krop og udseende og sådan noget, så er det altså et generelt billede, vi kan se, og som vokser i stigende grad. Altså det er mere og mere drengene også, der synes, at deres kroppe skal gøres noget ved, og de har fokus på, hvordan de udseendsmæssigt træder frem og sådan noget. Så hvis, det er ret interessant også at interessere sig for, hvor er lighederne henne. Og man kan sige, jeg har sådan et udsagn med mit spørgeskema, der spørger til, hvis man er utilfreds med noget ved sin krop, skal man så lave det om eller ej? Og der kan man se i 5. klasse, der er det 27% af drengene, der synes, at man skal lave det om, hvis man er utilfreds med sin krop, imod 13% af pigerne. Men den, forskel, den udlignes i takt med, at de bliver ældre, så hvor at 43% af drengene synes det er i 9. klasse, så er det så 38% af pigerne, der synes det. Men der er jo også en bevidsthed omkring det her med, at det er blevet muligt i højere grad at lave sin krop om. Og det er en bevidsthed, der rammer de unge, og som de tager ind, og så tager ansvar omkring, og synes, det skal være deres ansvar at lave deres kroppe om. Jeg tager lige noget vand her. Ja, og noget andet, der også er ret ens for de her 2 grupperinger, det er, det er egentlig også bare for at argumentere for, at vi behøver ikke nødvendigvis snakke drenge og piger i en skolekontekst. Der er nogle ting, der gør sig gældende for drenge, og nogle ting, der gør sig gældende for piger, men der er også alle mulige andre ting, der er på spil. Alle mulige andre grupperinger, der giver mindst lige så meget mening at opdele efter. For eksempel har jeg brugt 5., 7. og 9. klasse, fordi at der er meget større, eller meget mindre variation inden for en 5. klasse, eller sådan, når man sammenligner 5., 7. og 9. klasser, er der nogle ting, der er på spil, som er ens, fordi de netop går på de her klassetrin, og fordi der er nogle hierarkier forbundet med de her klassetrin, som jo er lavet af skolen, som jo så også på den måde er socialt konstrueret. Men for lige at sige i forhold til en pointe med ensartethed på tværs af køn, så jeg kalder det dikotomisk sundhed. Altså det er det her med, at man forstår sundhed, men også trivsel som noget, der er enten eller. Altså man er enten sund, eller så er man usund, eller så er man i trivsel, eller så er man ikke i trivsel. Og så vil jeg lige læse nogle citater op for nogle af de elever, jeg har talt med. For eksempel er der en dreng fra 9. klasse, han siger sund, så tænker jeg forholdsvis slank, fordi man vil jo ikke vise overvægt, fordi det har lidt en forbindelse til at være usund. Så han tegner ligesom de der billeder sådan ret hårdt op. Der er også en pigegruppe, vi står og har en samtale, men så kommer de til at tale om en anden pige fra klassen, det er i 7. klasse, der siger, alle synes, hun er sygt sund, hun er vegetar og spiser ikke slik i hverdagen. Hun spiser salat og vist også økologisk. Han er meget sådan bestemt måde at være sund på, de forbinder med sundhed, som ligesom ikke er, det kan ikke være at spise slik, det kan ikke være at være vegetar, altså usundhed, ikke? Ja, og så er der en drengegruppe, der siger, altså de fleste de træner i centret, det er blevet lidt en social ting, altså der er også nogen, der hellere vil spille computer derhjemme, og der sætter de sådan en modpol op imellem det her med at træne i centret og være social, og så sidde derhjemme og alene og spille computer. Og det ved vi jo fra masser af forskning, at det ikke sådan, at computerspil nødvendigvis foregår, fordi man måske også er social på computeren, men det bliver ligesom sat op imod til at være 2 forskellige ting. Yes. Nå, og så vil jeg lige kort runde her, hvad er det afhandlingsvigtigste fund er? Fordi jeg er kommet ind på noget her, men hvis man dykker ned i sådan en lang afhandling, så er der med alle mulige ting, der er på spil, så jeg vil lige sikre mig, at jeg i hvert fald kommer rundt om det vigtigste her. Og som jeg har sagt nogle gange, så udbredes de her trivselsudfordringer i takt med, at eleverne går fra 5. til 9. klasse trin, hvor det jo så især er pigerne, der mistrives mest på 9. klasses trin. Og så eleverne går fra at udtrykke deres kroppe mere frit, har jeg kaldt det, altså det her med at være legende og åben kropssprog, sidde på alle mulige måder på stolen, sidde i vindueskarmene, gøre alt muligt mere frit, altså de tænker ikke så meget nødvendigvis over, hvad det er, de gør kropsligt i klassen. Og så har jeg sagt til at inkorporere institutionaliserede logikker, altså det er sådan noget med at eller sådan, det er jo ikke nødvendigvis en bevidst handling, men i hvert fald være bevidst omkring, eller ubevidst omkring, hvad er det for, der forventes af skolen, af lærerne, og så ligesom gøre det med kroppen, altså netop ved at sidde ind til bordet, og sidde og lytte, altså sidde med fronten op mod skærmen, når læreren snakker, og være stille, når læreren snakker, og sådan noget. Det er ret meget på spil her i 7. klasse. Og så begynder de at forhandle de her logikker lidt mere i 9. klasse, fordi der begynder de at gøre noget andet. Altså de gør ikke bare, hvad læreren siger, de ligger også ind over bordet og sover og sådan nogle ting.
jeg vader også bare ind i klassen og sådan noget. Nu siger jeg lidt sådan negativt, men det er egentlig for at sætte det lidt på spidsen, fordi det har også alle mulige andre potentialer. Det er jo enormt godt, at eleverne, kan man sige, tør gøre noget andet, end det, der forventes af dem, fordi de på den måde også viser agens og viser, at de er i stand til at forholde sig kritisk til det, vi måske forventer af dem som samfund. Men så er der også det her med, at de unge vurderer sig selv og hinanden kropsligt, og det gør de allerede fra 5. klasse, så jo hurtigere vi ligesom kan blive bevidst omkring det her, og sætte ind omkring det, jo mere er vi også i stand til måske at forebygge, at det hænger sammen med den mistrivsel, vi kan se optræde særligt i 9. klasse. Men det er ligesom vigtigt, fordi de unges kroppe og fremtoning og påklædning har ret stor betydning for deres adgang til trivsel, men også til de fællesskaber i skolen, de har. Jeg sidder for eksempel og skriver på en artikel lige nu, hvor der er nogle piger, der er i en skole, der siger sådan noget med, at men det er slet ikke vigtigt, hvad for noget tøj man har på. Man skal bare gøre fuldstændig, hvad man har lyst til, og alt muligt. Og det næste øjeblik, så sidder de og taler om, altså den samme pigegruppe her, og det er inden for 5 minutter, så siger den samme pigegruppe, ham derovre, han har købt en alt for dyr jakke, har I set det? Og den er faktisk fake, siger en anden pige, og så sidder de og taler, altså falsk, ikke? Altså det er ikke et rigtigt mærke, så taler de faktisk om, her, at det ikke er ligegyldigt, hvad man har på. Altså man kan ikke selv bestemme det, fordi der er faktisk noget, der er bedre end noget andet. Ikke? Så der er alt muligt, der er på spil her, og som gør, at man har adgang til nogle fællesskaber i skolen, eller ej. Og så er det her med, at de unge har sådan en dikotomisk sundhed og trivselsforståelse, altså det her med, at det er enten eller, det kan også være i forhold til trivsel, nu nævnte jeg sundhed før, men der er også rigtig mange eksempler på, at enten så trives man, eller så trives man ikke, eller så er man ked af det. Altså det at være ked af det kan for eksempel ikke nødvendigvis at de unge forbindes med at trives. Og det ved vi jo fra alt muligt andet forskning, at det er jo sundt at reagere på, hvis man har nogle udfordringer i sit liv, og så reagere på dem, og det kan jo for eksempel være, at man bliver ked af det eller noget andet. Så det her med at hele tiden at være glad, det er også en del af de unges forestillinger om, hvad det vil sige at trives. Og det er jo ret vigtigt på en eller anden måde at have blik for. Også i forhold til at være sund, at det ikke er fordi, du skal ikke træne hele tiden. Det er ikke nødvendigvis lige med at være sund. Altså jeg taler også med en dreng i 9. klasse, der siger sådan noget med, at hvis han ikke er nede at træne hver dag, så føler han, at hans muskelmasse forsvinder. Og hans identitet på det her tidspunkt er bygget rigtig meget op omkring, hvordan han ser ud, og hvordan, altså det her med at have muskler, siger han er rigtig vigtigt for ham. Og der kan man jo sige, at det er jo rigtig farligt på en eller anden måde at tro, at hvis du for eksempel ikke kan komme ned og træne, fordi du er for fysisk udmattet, at det så dit hårde arbejde forsvinder fra den ene dag til den anden. Men så er der også det her med, at de unge spejler sig rigtig meget i deres nære fællesskaber, og der havde jeg en hypotese, da jeg startede min PhD med, at jamen måske de unge, de bruger de sociale medier rigtig meget, og at det ligesom er der, de adopterer alle deres normer fra. Og jeg skal ikke kunne sige, om det også gør sig gældende, måske efter folkeskolen, men det jeg i hvert fald så i folkeskolen, det er, at det er fællesskaberne, altså det er klasserummet, der er afgørende for, hvad for nogle normer de adopterer. Så hvis de er gode, eller har nogle sunde værdier og vaner, kan man sige, i det nære fællesskab, så er det også, typisk også det, der tages med over på de sociale medier, og ikke nødvendigvis den anden vej rundt. Og så, som jeg måske ikke lige viste med min multiple korrespondanceanalyse der, så unge, der er i trivsel, de ser faktisk ikke særlig tit unge, der ikke trives. Og det peger jo, altså jeg synes ikke, at vi skal tale for, at de unge skal have ansvar for, at dem, der ikke trives i klassen, skal trives, men det skaber måske en bevidsthed omkring, at vi ikke bare kan forvente i hvert fald, at ting sker af sig selv, og at vi som voksne har et enormt stort ansvar for at se dem, der ikke trives, fordi der er ikke andre, der ser dem. Og så er det også det her med, at nogle sundheds- og trivselsudfordringer er kønnet, men andre er ikke, og ligesom også komme til ikke at sådan overgeneraliserede jeg sindssygt meget i mit oplæg for ligesom at trække nogle pointer ud, men det er faktisk vigtigt også at prøve at antage, at altså det her med krop og udseende også kan være en drenget ting, eller hvad skal man sige, nogle udfordringer, der er forbundet med det maskuline køn. Så det her med ikke bare antage, at når en trivselsudfordring ser ud på en bestemt måde er forbeholdt et køn, så kan det ikke også forekomme hos det andet køn, eller hos køn indimellem. Så det er en ret vigtig pointe også. Og nu har jeg allerede været en lille smule ind på, hvad det er, vi kan gøre, men altså,
Jeg synes, vi skal arbejde med det nære først, netop fordi, at relationerne i de unges hverdagsliv er enormt afgørende for, hvordan de har det. Så sikre, at det er rart og trygt at være en del af et klasserum, også udseendsmæssigt slå ned på, når der bliver talt rigtig grimt om hinandens kroppe, når gay bliver brugt som et skældsord, og alle sådan nogle ting. Altså, der er rigtig meget i det nære, vi kan gøre. Og jeg vil argumentere for din hypotese, men altså, jeg tror på, at vi kunne se det afspejlet i de sociale medier, som vi også tit tænker påvirker det her, hvis vi arbejder med det nære først. Ja, og så er det jo selvfølgelig alt muligt, at det ville være super godt, hvis folkeskolen også bare havde mange flere penge, så der er jo masser, vi også skal gøre strukturelt set, men det er ligesom nogle andre, der tager de beslutninger end os. Så er der også, at de unge også nogle gange skal få et indblik i, at andre unge har nogle andre liv, end de selv har, og det er tilbage til pointen omkring, at de unge, der trives, ikke nødvendigvis ser de unge, der ikke trives. Så ligesom lad dem møde og høre om unge, der står i alle mulige andre problemstillinger, end de selv gør. Social klasse har været et ret stort emne i min afhandling. Det er ikke noget, jeg har kommet særlig meget ind på her. Men det kan jo for eksempel være lidt banebrydende for nogle unge, der er vokset op i ret trygge, sådan økonomisk stabile hjem, og møde nogle unge, der er vokset op i fattigdom. Og selvfølgelig skal det være voksens faciliteret, så der ikke bliver en fordømmelse, eller kommer en fordømmelse ud af det, eller negative vurderinger, men ligesom prøve at hjælpe de unge med at forstå, at der også er nogle betingelser rundt om andre unge, der gør, at andre unges liv ser forskelligt ud, og det hele ikke er et aktivt valg, for det er ligesom også en fortælling, der går meget igen med de unge, at man selv bare kan gøre noget andet, hvis man ikke har det godt. Så er det også fokus på det her med en bredere kultur, altså netop lidt det samme, altså brede nogle idéer om verden ud. Det kan for eksempel være, jeg har en artikel i min afhandling også, der interesserer sig for sådan noget med, hvad er sund mad, hvor der er en drengegruppe, det er et fokusgruppeinterview, 9. klasses drenge, der taler om, at det at spise aftensmad derhjemme med familien, det er sundt, og så er der en af drengene, han spiser tit ude med sine venner, og det er usundt, fordi det er kebab, han spiser, eller på et eller andet, altså sådan noget hurtigt mad, kan man sige, som han kan få, et sted ude i byen. Og der kunne det være rigtig rart, at nogle voksne kunne være med til at skubbe ved nogle af de her idéer om, hvad rigtig eller sund mad, eller sund alt muligt krop, udseende, alt muligt er, fordi at de unge nogle gange kommer til at forhandle nogle meget sådan stereotype forståelser af, hvad det sunde eller det usunde er. Hvorfor kan det ikke være lige så sundt at spise med sine venner ude? Det kan jo være, at man ser sin familie på alle mulige andre tidspunkter. Det kan også være, at det er de eneste sociale forbindelser, den her unge har mulighed for at tage del i, og det er da meget, meget sundt, i stedet for at skulle sidde derhjemme for eksempel. Så det der med at facilitere nogle samtaler omkring og udbrede nogle forståelser af, hvad det vil sige at være sund eller usund, eller at trives og ikke trives. Og så er der også det her med at invitere de unge til at komme med de her løsninger, fordi de har altså enormt mange ressourcer, når det kommer til at forstå eller omsætte nogle af de her forståelser til hverdagsliv, som kan være svært for de voksne nogle gange egentlig at forstå helt, hvordan det kommer til udtryk. Altså, nu går jeg ikke ind i det her, men for eksempel med skærmpolitik eller sådan noget i klasserummet, hvordan kommer det overhovedet til at se ud, hvis man bare forbyder alle skærme og sådan noget. Der har de unge tit en masse idéer eller tanker på, hvordan virkeligheden er, og hvordan man så, hvis det er et fælles ønske, ikke at have mobiltelefoner, fordi man måske gerne vil koncentrere sig mere timerne. Det kan vi jo også se i min multiple-korrespondanceanalyse, det var der faktisk nogle af de unge, der gerne ville. Hvordan ser løsninger så ud, så de unge ikke bliver umyndiggjort i sådan nogle beslutninger. Og så er det lidt tilbage til det her med, at jeg har en pointe omkring, at de voksne skal overveje, hvad de selv repræsenterer og tillægger værdi. Det er der med, at voksne i klasserum, altså nu var mit fokus ikke på lærere, men jeg så jo stadig lærere, der repræsenterede nogle bestemte normer, og synes, at noget var bedre end nogle andre. Det er noget, der smitter af på elever, så hvis der sidder en majoritet af nogle elever, som har de samme holdninger som læreren, så kan læreren godt komme til usynliggøre de elever, der har nogle andre værdier eller måder at forstå verden på, fordi de ikke bliver hørt i samme grad som majoriteten. Så de voksne rundt om de her unge skal ligesom også være meget bevidste omkring, hvad de selv repræsenterer, og på den måde også, hvad de kommer til at tillægge værdi i den forbindelse. Yes. Nå.
det var mit oplæg. Ja, nu prøver jeg lige at... skal jeg lige lade være med at dele? Nu ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre her, Christian. Jo, det kan du fint. Så dem, der vil sige noget, så kan de måske sætte et kamera på, hvis de får lyst til det. Nu kan jeg se mig selv, det har jeg ikke behov for. Sådan. Yes. Ja. Godt. Jamen, tusind tak, Katrine. Det var enormt spændende, i hvert fald fra min vinkel som forælder. I hvert fald er der mange ting. Og nu kan jeg få lov at stille det første spørgsmål måske, men er der kommet noget ud af det i forhold til at sige, hvor de unge, de henter de fleste af deres værdier fra, eller den måde, de går til de andre unge på, eller går til deres eget liv på? Kommer der ligesom noget ud af den her forskning på, ligesom at se, hvor kommer det fra, de her indtryk? Hvad er det, de tager med videre? Altså, jeg har ikke haft fokus på for forældre, men jeg kan jo se rigtig meget i de eksempler, de unge kommer med, at det ikke er helt nyt for dem, eller sådan noget. Altså, det er jo også noget, der er forhandlet over tid, eller der kommer der hjemmefra. Altså, der er også tit mange af de unge, der argumenterer for, at min mor eller min far, altså,